Det her er Louis. Han venter på det helt rette øjeblik. Men så kom han, og der kommer de. Heldigvis er det lidt nemmere med Elgigantens prismatch. For vi matcher prisen, hvis den findes billigere hos vores konkurrenter. Så Louis altid bare kan slå til. Læs mere om prismatch på elgiganten.dk.